Stille. Ej, nej. Jeanette. Stille og roligt. Ja. Jeg finder ny fæ. Ja, jeg skal lige blive på, ikke? Er Er du klar, Rasmus? To der. Skal der 2 blære på? Ja. Eller Og så der. Ja. Mis. Det er den her. den der, skal det være den der med missen på? Og det. Og det var. Der var så også en mis på. Nu skal du passe på, at han ikke tisser på dig. Kigger på. Så. Her må. Det er den her. Det er her. Det er der. Vi skal så få fat i den. Ja, men vi skal lige vaske ham. Det er der. Vi skal lige vaske. Han skal lige vaskes først. Men I kigge lige på far. Flere mor. Eller flere. Ja. Det er så værd. Det er rejsrøjer. Han har 3 blæer, men vi skal da ikke bruge så mange blæer. 2 trøjer. De viser på. Det viser. Det er mis. Det er wow. Det er på. Nej. Det er her. Jeg må ikke gælde dig. Det er Hvad er det? her. Det er Er brugt. det slet ikke noget Det smil? er brugt. Har han pruttet nu? Ligger du blæen ind under numsen så? Ja. Det er her. Jamen, den er, du har den der. Jeg har det her. Så læg den ind under numsen på ham. Ja. Sådan. Så, så er mig tur. Hov, pas lige på hans lille tis, tror du. Tæller. Ja. 2. Ej. Ikke hårdt. Ja. Ja, okay. Det skal du lige huske at se her. Ej, ikke slå mor. Hej, ja. Jammer. Stille og roligt. Amen. Hvad? Det er navnet, ikke? Det er min lal. Ja.